Jo, pænt goddag, Yusuf. Pænt goddag. Velkommen tilbage. Jo, tak. Jamen, han er fremme, at skal spille mod Timming i dag. Hvad tror du, kampens udfald bliver? Jamen, kampens udfald, det bliver en solid 3-1-sejr til Herning Fremad. Vi får lige et enkelt trøstemål, så er det også kun det. Okay. Hvor mange mål regner du med? 7. 7? Så er det også en dårlig dag. Der var masser af akavet. Se nu hård ud i stedet for. Vi tager 5-0 i sidste spil. Du skal længere frem, sko! Kom, sko! Han er sat! Det gør han igen. Nej, man. God bold! Den er der! Ja, ja! Nej! Hold med! Hvis I fucking skal bare disse mig til, når jeg gør mit bedste. Hold med bold! Ej, nej, nej. Ni har kommet med en lille mand, det der! Godt, Emia! Godt, kom! Ja, sgu da! Ja, jeg tager det! Jeg er en mand, der hænger! Det er tre mand! Godt, det der mand! Det er synd, mand! Kom igen, Bobby! Værste! Værste! Kom, Bobby! Første gang! Første gang, Bobby! Ja, Bobby! Bobby! Afsted! Stryk om, kameran! Seesh! Kom Mark, kom Mark, ud Mark! Ja! Godt hør! Fremtid! Så er det med sig! Kom, hus! Evaluation. Ja, men tag billede, kom. Kom, Kenneth, ned til syveren, Kenneth, kom. Nå, jeg har lige set den, det er derfor. Jeg lader den ind i lommen. Hej. Det er fordi, den er samtalen er åbent. Jeg vil ikke se noget derovre. Åh! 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 Fuck, det var dumt, det der. Han var bare dårlig, du gør det første mål, I gør det øjne og hopper forbi ham.
Sådan der. Hvad så?